har en nyhed, hvilket er rigtig stort. En nyhed. Og måske også fedt for nogle af jer. Jeg kommer ikke til at lave YouTube den sidste uge. Og det bliver nok lidt mærkeligt, at der ikke sker det, men jeg skal simpelthen holde en lille pause med YouTube. For jeg har lægget rigtig mange videoer, og nu vil jeg holde pause. Fordi nu skal jeg ikke få for mange videoer. Så jeg er en lille nyhed. Sådan. Og jeg håber så, at I bliver på kanalen. Der skal nok komme video igen i næste uge. Og jeg mener, den her uge, der kommer nu. Efter weekenden, så kommer der jo mandag til stående. Den uge, den kommer jeg ikke til at lave video i hele ugen. Heller ikke i weekenden. Så hvad det næste uge, så kommer der video igen. Og det vil jeg begynde igen. Men det kan altså godt være, at der kommer nogle pauser en gang imellem. Er det okay, så skriv ned i kommentaren. Og jeg skal nok lave video, det lover jeg. Så husk at like. Abonner. Og så skriv i kommentaren. Ha' en god dag. Og vi ses i næste video. I næste uge. Hej.